Nu skal jeg like alle mine film på YouTube med min søde Ratten Tila Tilda. Jeg vil blive meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få gået i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det, med min søde Ratten Tila Tilda. Sådan der. Men vi har ikke lugtet Kates duft endnu. Jeg vil gerne vide, hvad det er. Men vi kan fortsætte konkurrencen, efter vi har givet Bubba et bad. Så får vi lige Tilda med. Min Tilda. Jeg håber, det virker. Okay, jeg tager.